Du burde altså godt smøge det. Virkelig skadeligt. Pas nu dig selv. Du lyder som en mor. Du kan bare få den skide smøg. Har I lavet lektier? Jeg har prøvet med den der B-app, den er fandme svært, nå. Jeg gad fandme ikke lave det lort. Jeg er nede i parken og drikker nogle bajer. Du burde altså lave dem. Du bliver spurgt hver gang. Pas nu dig selv, din her. Og kun 5 minutter, vi skal være der. Vi bliver nødt til at skynde os lidt. Ja, det er fedt ud for mig. Jeg går bare, fordi jeg kom 10 minutter for sent. Det var fandme også bare, at du var til. Jeg kom sent hjemme ned på parken. Jeg skal bare komme til skole. Det var fandme så kedeligt. Hey, lad være med det, kære. Så kan du fandme lære det. Hvad er det? Er du okay? Kom nu, lad idioten ligge. Vi har travlt. Kom her, nu skal jeg hjælpe dig op. Jeg har godt ventet på dig. Skøn jer nu. Hjælp mig, venner. Det er det ikke, det er travlt. Er vi klar, Allan? Jeg skal lige huske færdig. Så kan du fandme lære det. Så kan du fandme lære det. For satan! Gå ned, du fandme. Så kan du pisse glat. Skøn jer nu. Shit. Så kan du fandme lære det. Så kan du fandme lære det. Hallo. Spørgsmålstegn. Filmer du? Jeg har taget optagelser. Det er begyndt at regne, så... Det bliver godt det. Du er ikke nu selv. Nej, jeg tror ikke. Godt. Ja, kom. Ej, René, lad være med det der. Ej, det er jeg med mig. Den her må ikke være med her. Hallo! I vores hule. Hallo. Vi skal have den der, Niels. Den der med is. Her slår de, og så bare rød kring rundt. Take it. Den er i gang. But in the end, that's right. I hope you had that time.